Hej Gefion, og velkommen til Gefion Godfather, sæson 5, afsnit 2. Det er jo blevet december, og dermed juletid. Og juletid er jo også lige med overraskelser, så lad os se, hvilke overraskelser der er til deltagerne i Godfather i det her afsnit, Christoffer. Ja, det er jo en opgavegenerator, så vi har ikke helt kontrol over, hvilke opgaver eleverne får. Det lyder spændende. Tilfældighederne råder. Ja. Kære deltager. Træk en opgave ved at trække et udsagnsord. Gult papir og en genstand. Lyserødt papir. Og udfør den med tingene på bordet. Gør dette 3 gange. Kortest tid vinder. De samme sedler må ikke tages 4 gange. Ja. Okay. Det skal jeg lige læse igen, så jeg kan forstå det. Ja. Det tror jeg også lige, jeg bliver nødt til at få en gang til. Ja. Altså, der ligger 5 gule sedler og 5 lyserøde sedler. Ja. Så trækker man en gul, hvor der står hop 15 gange med, og så en appelsin eller sådan et eller andet. Eller, For eksempel. Ja. Okay. Ja. Okay. Så er det tilfældigheden, der afgør, om man får en kombination, der kan lade sig gøre, eller ikke kan lade sig gøre. Nå, man kan også få noget, der ikke kan, som er Altså, svært. men i hvert fald er svært. Det kan jeg godt lide. Ja. Lad os se, hvad Aslak finder på. Er min tid startet? Nej, det er ikke startet. Okay. Så giver opgave mening? Ja. Jeg får en opgave, og jeg får en ting. Eller et udsagn, og en ting. Ja. Okay. Det er vist ikke. Lad os gå i gang. Ja. Så starter det. Yes. Ødelæg. Kiksepakken. Okay. For æble. Ej. Foldet. Det blev også ødelagt. Okay, tegn med slippen. Okay. Ej, mine hænder er helt fedtet efter det her æble. Okay. Nej. Okay. Tak. Nej. Okay, der er et A. Ja. Var det 3 ting? Hvad? Ja, hvad har du tegnet? Skal jeg tegne noget? Jeg har tegnet et A. Okay. Jeg kan også tegne noget andet. Jeg kan tegne en sol. Ja, det er svært blyant, det her. Okay. Ja, jeg tror, jeg er færdig. Godt. Yes. Jamen, tak for det, Aslak. Ja, det var så lidt. Ja, så vil jeg hoppe til zoologi. Godt. Måske ud af spænder først. Vi ses. Vi ses. Ja, tak. Der var ødelæggelse for alle pengene. Ja, 3 opgaver i hvert fald. Der var først en kiksepakke, der blev revet i stykker. Og så var der et æble, der blev foldet. Det må man sige, han gjorde ret meget kort og brutalt simpelthen. Ja, så diskuterer om den var foldet. Ja, det må man jo et eller andet sted sige, den var. Det er svært ellers at folde et kubisk... Ja, men lad os prøve at se. Det kan jo være andre, der har fundet på en anden idé. Ja. For det æbler. Lad os prøve at se næste. Frederik måske? Jamen lad os prøve at se, hvad Frederik finder på. Vi starter. Yes. Nu. Jeg trækker første så. Tegn med. Æble. Jeg skal bare gøre det. Ja. Jamen. Jeg kan... Ja, okay. Hvad tegner du? Jeg tegner et flertal lige nu. Ja. Med det æble på. Ja. Jeg tegner. Yes. Det var min. Det var 3 opgaver. Ja, nej, jeg er ikke tid. Fortsætter. Ødelæg.
Kikspakke. Nej, det er kiksgjort. Ja, det må være ret udlagt, tror jeg. Så skal jeg folde krydderi. Ja. Tror jeg, vi gør her. Sådan der. Sådan der. Så er der et stykke foldet krydderi. 1 minut og 37. Ja, skulle man være hurtigst? Ja. Ja. Kongekommentar lige til sidst. Skulle man være hurtigst? Ja, det stod der faktisk i opgaveteksten, man skulle. Ja. Ej, men fremragende. Frederik er jo fuldstændig rolig og stoisk ro gennemfører alle 3 opgaver. Først til sidst finder han ud af, det skulle faktisk have været på tid. Ja. Altså, jeg vil sige, at han trækker den der med at folde krydderi, der bliver nødt til at sige til alle jer unge mennesker. Prøv at gå ind og led på DRTV efter Kasper Mandrill-aftalen. Der er mange personer, som prøver på at folde krydderier og lave store byer med mysli og folde tæpper som verdensleder og alt muligt sådan noget. Det kan jeg varmt anbefale, så der fik jeg et lille flashback her til Kasper Mandrill-aftalen, da han fik den her med at folde krydderier. Men han udførte det jo meget, elegant. Meget elegant, ja. Til gengæld, det der med at smadre kiksepakken, den blev fandme udført fuldstændig meget bestemt. Ja. Bang, ned i jorden med det. Ja. Indtil videre har vi jo tiderne fra Aslak på 1.17. 1.17, ja. Og Frederik 1.37. 1.37, der var lige 20 sekunder mere der, ja. Så lad os se, hvad jeg... Jamen lad os se, hvad Vera finder ud af. Så jeg trækker en af de gule. Ja. Kram. Gajolæske. Nu har jeg krammet en gajolæske. Ja. Gælder det? Skal jeg så bare gøre det igen? 2. Så. Shit, det går mega højt. Okay. Tæt delene. Nej. Okay. Æble. 1. Ja, det skal Det var okay. det var lidt, der kun er i det. Ja. Ødelæg. Isterninger. Okay. Den begge to. Mhm. Så isterninger. Ja. Jo, nu er den ødelagt. Ja. Sådan. Var det det? Det var det. Det var 3. Shit, hvor hurtigt. Det var nemt. Der var jeg heldig. Og så tager du lige en bonuskiks der. Jeg tog lige en bonus. Jeg tænkte, jeg vandt. Nu har jeg i hvert fald. Ja. Så hvis jeg ikke vinder, så er det trøstekiks. Ja. Så må vi se, om man får god på trøstekiks. Ja, det er præcis. Vera, hun så for sig retterne lige til sidst. Det er som om, at de alle 3 er mest glade for den der ødelægopgave. Altså, det er som om, at det virkelig det er det, der er sjovest på alle måder. Altså. Det er bare sjovt. Det er bare sjovt at ødelægge ting, jo altså. Ja. Og Vera er klar den på 54 sekunder. Bum! Så det er en indtil videre ny førsteplads. Ja. Under 1 minut. 3 opgaver, det er under 20 sekunder per opgave. Se om Camilla kan klare det endnu hurtigere. Jamen lad os se, hvilke opgaver Camilla får. Okay. Okay. Så... Fold. Ikke. Okay. Ja. Okay. Ja. Måske. Man kan måske finde skrætten. Sådan. Så Ja, Elegant. det må man sige. Det må man sige.
Spis isterning. Okay. Den her. Det der. Det er næsten ikke til at holde. Ej, jeg føler med Camilla lige det der øjeblik. Selvfølgelig, hvis det er det det skal jo spises, men hvis det er for koldt på en gang. Du er hård, men retfærdig som altid, Christoffer. Påpege, der står isterninger. Ej, hvor er du rundt. Nej. Okay. Men retfærdig. Ja. Så må du holde pause. Det skal ikke få frysninger. Jo. Nå, det kan man faktisk godt gøre. Og en gang næste. Det er jo smart, det der. Ja. Hvad tegner du? Et træ. Ja. Så. Okay. Ikke de der isterninger, der trækker tænder ud, altså. Bogstaveligt forstand. Ja. Der er grænser for, hvor hurtigt man kan spise det. Altså. Jamen, det er der jo. Sådan. Stakkels Camilla. Ja, altså det er jo, når man trækker spisisterningerne, så er der jo, altså, den er svær at tænke kreativt andet, end simpelthen bare næsten at sluge dem, og det må man jo ikke, det er de lidt for store til. 2 minutter og 42 sekunder. 2 minutter og 42, ja, okay. Det var jo den langsomste. Til gengæld, smart det der med at begynde at trække opgaven, inden man er færdig med opgaven før. Der er jo også mulighed for at give bonuspoint, hvis det er, at både Godfather mener, at der er nogle løsninger, der har fortjent mere end andre. Så kan... Ja, nej, altså siger opgaveteksten jo meget klart, hvem det er, der skal have flest point, ja, og så videre. Altså opgaven er jo meget klar, og de bliver løst ved gå-på-mod og krum hals. Men altså, jeg vil lade sekunderne tælle og sige... Aslak, er den godkendt der med det foldede æble? Skal vi lige huske? Det synes jeg. Altså jeg bliver også nødt til at sige, at jeg er imponeret over, at han kunne folde det, brække det fra med de bare lever. Altså det var jeg imponeret over. Det må jeg sige. Så den synes jeg, det kan vi godt fortælle. Ja. Så 4 point til Vera for den utrolig hurtige løsning af 3 opgaver under 1 minut. 3 point til Aslak. 2 point til Frederik, som var lidt chokeret over, at tid var en parameter her. Og så 1 point til Camilla, som altså trak nitten med at skulle spise ikke bare én jo, men jo altså 2 isterninger. Jeg får helt ishovedpine bare at tænke på det. Det var sådan pointene fordelte sig her i afsnit 2 af Godfather.